Hej YouTube. Vi laver let's play inde på min fætters server. Spil riddlecraft.dk kolon 255609. Ja. Det kommer til at stå i beskrivelsen, så ned af videoen. Her kan man så læse regler, og herovre der er også regler. Og det er med til syg. Haha. Så har vi spawn her. Det er meget fint spawn. Ja. Yeah. Ikke noget der. Man skal nu huske at læse reglerne. Og hvis man går ind her, så kan man få penge, jo længere tid man har været inde. Jeg har været inde i 5 minutter, så jeg får ikke så meget. Så kan man skrive skråstreg money. Ja. Så er der portalrum, regelrum og guides herinde. Derovre der er portal til faction. Man går sådan ind i væggen. Så, bum. Så er vi her. Så kan man hoppe ned, og så er der krig. Er du klar? Løb. Men jeg er så admin inde på den her server, og den er meget sjov. Vi kan godt lide den. Jeg har lavet en fed faction sammen med min fætter. Ja. Ja, vi finder ud af det. Så. Men husk at like den her video, fordi at vi sådan vil gerne have det komme op. I skal også like hjemmesiden, fordi at vi vil gerne have op på det bedste, du ved. Så ja. Det er bedre jo. Bedre. Fail. Vi kan blive ved med at uploade videoer, hvis det er det, vi vil have. Men lige nu så bygger vi bare. Lad os se. Der er en zombie, og min bue er her. Den er meget fin. Se om de har mødt hende. Det kan nok være, at jeg kommer ind på serveren, så. Men man kan købe premium og alt muligt til færre priser. Det er ikke dyrt eller noget. Ja, jeg synes det er en god server. Jeg spiller også hele tiden på den. Den er næsten hele tiden fuld, men der kan heller ikke være så mange, så. Men det bliver snart ændret. Snart kan der være 20, tror jeg, inde på. Det er ikke særlig mange, men det er da lidt. Så det bliver jo bedre og bedre, men det er altså en god server den her, så den synes jeg virkelig I skulle join. Ja. Ej, jeg hader monstre, de er så søde, men så grimme. Jeg hader dem. Se, der er en edderkop. Hvis vi lige plukker lidt på den. Dø. Kom dø. Skal du have lidt mad? Hvad så er de? Bag dig. Ej, det ligner noget ikke. Så tror jeg bare, så spiser kød selv. Okay, værsgo, værsgo. Ja, det var det jo. Se. Okay. Jamen, jeg er jo allerede en faction. Det er det bare sådan for sjov. Ja, desværre. Jeg klap. Lad os se at komme væk af. Eller, lad os se at komme væk. Fangelej. Men ja, det er en meget god server den her, så den skulle I join. Eller, i hvert fald hvis I vil spille en god faction server, så er det den her. Ja. Lad os se at komme væk, der er nogen der bor herovre. Der er også nogen der bor derovre, lad os komme væk. Jeg har et andet sted, vi bruger. Vent, bare lige for sjov.
Det er Boo. Lad os så komme igen lige op der også. Den vej. Og jeg er faktisk ikke rigtig bange, fordi det var du med. Ja, jeg har opgraderet Diamond, så det er fint nok. Ja, ej, jeg baner ikke nogen. Jeg kan mute dem, hvis de sviner os til. Bøf. Bøf, bøf. Bøf tartar sauce. Jeg skal lige mine lidt. Jeg kan godt lide at mine, det er så hyggeligt. Okay, men jeg tager lige lidt cobblestone. Det er altid godt med cobblestone. Jeg kan meget godt lide at beholde alle tingene selv, og du har ikke en skid. Men det er jo fra min anden faction, så... Yeah. Gay. Top gay. Og her har jeg været før. Jeg ved, hvor der er en faction. Kom med. Ej, couldn't care less. Ej, for satan. Jeg er level 9. Au, for satan. Couldn't care less. Fedt det. Det tror jeg også gerne, det må. Jeg skal bare lige have spurgt min fætter. Han er så en, der siger nej til så mange ting. Pas på. Jeg har kun et eller andet liv. Shit. Og jeg er stadig 3. Jamen, du er også altid. Du må ikke spise en kage. Jeg elsker din kage. Følg med mig. Fuck dig. Du må ikke slå mig ihjel. Jeg hader sådan at blive slået ihjel. Nej, nu slår vi kage. Kom nu videre. Videre i livet. Jamen, jeg er blevet sådan lidt handicappet her på det sidste. Ja. Kappestaven. Og nu kaster jeg snibbold efter dig. Piu, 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 piu. Det var snibbold, det var sjov. Okay, lad os se. I'm coming to you. Ej, se, der er en faction herovre. Skal vi lige gå over og tjekke ned? Jeg er en spade. Ja. Jeg har en spade. Ud af diamant. Jeg missede lige, fordi jeg var så dum at gå ned i lige, hvor der, jeg vidste godt, der var en, der ejede det, men... Ej, det er altså sjovt, det der med fyrværkeri. Jeg kan rigtig godt lide det der fyrværkeri, halløj. Ja, du får lige om lidt. Kom så. Følg med mig. Hvor der får. Ej, jeg gider ikke. Det er lige meget. Nej, det er ikke lige meget. Jeg skal bruge for. Jeg skal have noget sove på. Jeg har 3 senge. Ja, det har jeg ikke. Jamen, jeg giver dig en. Jeg skal bare lige hjem med min faction, og så enten. Ej, kom nu her. Jeg er bag dig. Bag dig. Nej. Det skal nok få lige. Hvor skal vi bo? Skal vi ikke bo herovre? Bare for sjov. Ej. Nå ja, vi laver bare sådan et hus. Her, lad os bo her. Der er en fin lille stump. Det ved jeg ikke. Jo, det ved jeg egentlig godt. Men jeg gider ikke rigtig svare. Bum. Et slag. Dø. Min uld. Nej, min uld. Ej, hvor satan, du fik det alligevel. Okay, lad os bo hernede i den her. Lad os bo nede i den her tingest. Der er meget fint. Jeg kan godt lide det her sted. Så. Der vil vi bo. Der. Jamen, snart så får jeg dig ind, tror jeg. Måske.
sådan. Men det var også... Nej, I skal ud herfra. Undskyld, ryk dig, ryk dig. Du må ikke støde vand. Så kommer jeg måske til at slå dig ihjel. Ja, I noget panser. Det er jeg. Jeg er panser. Jeg er pansersvin. Hold kæft, det er et pansersvin. La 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 la. Men ja, det er meget hyggeligt det her. Sådan lige sidde og spille og sådan. Lad det YouTube og ja. Jeg har allerede været der. Jeg er en bøv. Fat da. Nå, Jeg mangler cobblestone. så tror jeg også, jeg kan lave et par videoer. Ja. Men I skal huske at I skal tjekke. Jeg kender en kanal der hedder Snotty Gaming. Den er ret god. Den skal I tjekke ud. Jeg sagde Snotty Gaming. Ja, og ja, jeg sagde Snotty Gaming. Han laver også YouTube. Jeg synes de er ret gode. Ja. Ej, giv mig mad. Okay. Se, uld og... Der. Jeg elsker. Vi skulle bare noget... Så for satan, så har vi et lille hus. Det er flot. Stadig noget rødt kød, hvis du vil have det. Jeg laver en ovn. Så for satan. Ej, jeg mangler lige. Jeg kan godt lide det sted vi bor, det er så sødt. Så hyggeligt. Det er hyggeligt. Og jeg hader sådan mørk, jeg kan ikke. Og man kan trykke... Ja, men jeg laver lige det her til en... Man kan også klikke højreklik, og der er level på pickaxes og sådan noget, så... Jeg er level 100 et eller andet. Man kan også bruge den der metalblok, så man kan reparere sine tingester. Ja. Jo, det vil du gerne. Hey, vent, jeg har noget kul. Hvorfor har jeg ikke lige sagt det? Prøv at tjekke. Er den ikke fin? Jeg elsker den. Ved du hvad min... Vi skal jo i jern. Couldn't careless. Jeg sagde couldn't careless. Det betyder, kunne ikke være med ligeglad. Nej, det gør jeg bare ikke, mand. Hvad gjorde du? Jeg skulle lave... sådan. Det gør jeg bare ikke. Jeg skulle lave en hakker, så fik jeg lavet i der flader. Men jeg kommer lige om et øjeblik. Okay. Jeg kommer om et øjeblik. Hvad skete der? Okay. Dø, zombie. Det er så min rigtige faction, som jeg har sammen med min fætter. Hvad sker der? Er det læk? Ja, han vil egentlig gerne bo på den. Jeg synes det er fint nok, men jeg ved ikke med William. Ja. Ja. Han hedder Jens K. Barfod. Ej, han hedder faktisk. Han hedder helt ærligt, så hedder han faktisk Jens. Lad os se. Nej, nu kan jeg huske, hvad jeg skulle. Det her, det er så med mig og min fætters faction. Den er meget god. Jeg kan godt lide den. Man kan bruge den her. Bum. Bum. Mester med iron. Ja, det er meget fint. Skruestræk. Sådan. Tilbage igen. Tilbage på benene. Men
Nu tror jeg så, jeg vil begynde at stoppe videoen, fordi at nu har vi filmet lidt. Jeg håber, I nød den, så Og håber, I vil komme ind på den. ja. Og det sejeste, nu skal I se noget sejt. Hvis I holder over jeres cobblestone, og så skriver jeg skråstreg hat, så prøv at se, hvad der sker. Ja, okay. Jeg ved ikke, hvad der sker, fordi jeg er ikke lige henne ved ham. Så får jeg nok at se det igen. Hvor er du henne? Lad os se. Jeg fejler lige lidt. Man skal have det i hånden. Jeg tror, det er alle, der kan gøre sådan her. Og så nu har jeg cobblestone på hovedet. Ja, det er meget smart. Man skal bare sådan skrive skråstreg hat, og så kan man få det på hovedet. Man skal også holde det i hånden. Så ses YouTube. Øjeblik, vi skal lige se en sat.